Hvis du er vandtegn, kan uge 23 ramme som den der stille besked, du godt vidste ville komme, men alligevel skulle bruge lidt tid på at mærke efter omkring. For krebsen, skorpionen og fisken handler ugen ikke bare om følelser. Den handler om, hvad du faktisk gør med dem, når de begynder at tale højere end dine forklaringer. Det her er ugehoroskopet for jer vandtegn, krebs, skorpion og fisk for uge 23. Og der er noget ret interessant på spil. Fordi ugen trækker jeg dybere ind i jeres egen intuition. Men samtidig beder jeg om at være mere konkrete, mere ærlige og mere tydelige, end I måske lige havde planlagt. Astrologisk set får vi en uge, hvor Merkur tidligt på ugen bevæger sig ind i krebsen, og det gør kommunikationen mere følelsesstyret, mere nærværende og mere personlig. Det kan føles som om samtaler pludselig ikke bare handler om fakta, men om alt det, der ligger nedenunder. Stemninger, behov, savn, gamle mønstre og de små signaler, som du normalt opfanger længe før andre. For vandtegnene kan det være en gave, fordi du får lettere ved at sætte ord på det, du mærker. Men det kan også blive intenst, hvis du begynder at læse alt mellem linjerne, uden at spørge direkte. Samtidig ligger der en stærk krebsenergi i ugen, hvor Venus og Jupiter også farver stemningen med temaer omkring tryghed, relationer, hjem, kærlighed og følelsesmæssig vækst. Det er ikke en uge, hvor du bare skal presse dig selv videre og lade som om alt er normalt, hvis kroppen eller hjertet fortæller noget andet. Tværtimod, det er en uge, hvor dine indre signaler kan være overraskende præcise, men kun hvis du tør skelne mellem intuition og frygt. Den ene føles stille og klar, den anden larmer og prøver at overbevise dig. Solen står i tvillingerne, så der er stadig masser af tanker, beskeder, aftaler og mentale skift i luften. Men for vandtegnene kan det føles som om hovedet gerne vil forstå det hele hurtigt, mens kroppen har brug for mere tid. Det er netop spændingen i ugen for jer. Du skal ikke vælge mellem logik og følelse. Du skal få dem til at samarbejde, så du hverken drukner i stemninger eller overanalyserer det, du allerede ved. Uge 23 kan vi gå ned til et 5-tal. Det giver en energi af bevægelse, forandring, frihed og justering. 5-tallet vil ikke sidde fast i det, der er blevet for småt. Det prikker til restløsheden og spørger dig, hvor har du brug for mere luft? For jer vandtegn kan det betyde, at gamle følelsesmæssige vaner bliver tydelige, især der, hvor du har holdt dig tilbage for at bevare roen. Men 5-tallet minder dig om, at ro ikke altid er det samme som sandhed. Nogle gange kommer freden først, når du tør ændre rytmen. Uge 23 plus 2026, det kan vi gå ned til et 6-tal. Her kommer der fokus på ansvar, kærlighed, omsorg, relationer og de valg, der skaber balance i hverdagen. Energien er ret direkte. 5-tallet vil skabe bevægelse, mens 6-tallet spørger, om bevægelsen faktisk bringer dig tættere på et liv, der føles varmt, ærligt og bæredygtigt. Det er frihed med hjerte. Det er forandring med omtanke. Krebs. For dig bliver ugen ekstra personlig, fordi Merkur bevæger sig ind i dit tegn og giver dig en stærkere stemme. Du kan opleve, at du pludselig får lyst til at sige noget, du har gået og pakket ind. Måske har du forsøgt at være hensynsfuld så længe, at du næsten har glemt, hvad du selv mener. Men nu begynder ordene at finde vej. Men de skal komme fra et roligt sted. Det skal ikke komme som en oversvømmelse
hvor alt vælter ud på én gang, men som en klar strøm, der viser andre, hvor du står. Venus og Jupiter i dit tegn kan give dig mere magnetisme, mere blødhed og mere held med relationer. Men det forstærker også behovet for at vælge mennesker, der møder dig med ægte nærvær. Numerologiens 5-tal, det kan give dig lyst til at bryde ud af en gammel rolle, især hvis du altid er den, der mærker stemningen, passer på alle og glatter ud. 6-tallet minder dig dog om, at du ikke skal slippe omsorgen. Du skal bare huske at tage dig selv med i den. Er det ikke smukt? Mit råd til dig, det er, sig én ting højt i den her uge, som du normalt vil vente med, men sig det enkelt, kærligt og uden at undskylde for dit behov. Skorpion, for dig kan uge 23 føles som en mental og følelsesmæssig oprydning, hvor du begynder at se klarere, hvad der nærer dig, og hvad der bare holder dig optaget. Med solen i tvillingerne kan der være fokus på dybere samtaler, økonomiske bindinger, tillid og usagte aftaler mellem dig og andre. Du kan mærke, hvor energien ikke længere er ligeværdig, og fordi Merkur går ind i Krebsen, får du samtidig adgang til et mere intuitivt overblik. Du ser ikke kun detaljerne, du fornemmer mønstre. Der kan opstå en lyst til at trække dig lidt tilbage og bare observere, før du handler. Og det er faktisk klogt, så længe du ikke bruger stilheden som et skjold. Jupiter og Venus i Krebsen kan åbne for heling gennem nye perspektiver, viden, rejser, undervisning eller samtaler med mennesker, der får dig til at se dit liv fra en større vinkel. Numerologiens 5-tal skubber dig ud af kontrolzonen, mens 6-tallet beder dig om at vælge relationer og retninger, som føles sunde på længere sigt. Det er ikke nok, at noget er intenst. Det skal også være trygt for dit nervesystem. Dit konkrete råd er at stille dig selv spørgsmålet: prøver jeg at beskytte mig, eller prøver jeg at kontrollere udfaldet? Svaret kan gøre din næste beslutning meget mere enkel. Fisk, for dig kan ugen åbne hjertet på en måde, der både føles inspirerende og lidt sårbar samtidig. Merkur i Krebsen aktiverer noget mere kreativt, romantisk og legende i dig, og du kan få lettere ved at mærke, hvad der faktisk giver dig glæde. Ikke den pæne glæde, hvor du gør det rigtige og håber på ro bagefter, men den levende glæde, hvor du kan mærke dig selv komme tilbage i kroppen. Det kan handle om kærlighed, børn, kreativitet, spiritualitet eller en drøm, du måske næsten havde lagt i en skuffe. Samtidig har Saturn og Neptun i vædderen i 2026 en længere påvirkning på dit forhold til selvværd, penge og personlige grænser. Så selvom ugen er blød og intuitiv, er den ikke passiv. Den spørger dig, om du faktisk værdisætter det, du giver. Om du tager betaling, plads og respekt imod, eller om du stadig prøver at bevise, at du er værd at vælge. Numerologiens 5-tal kan give dig lyst til at ændre noget hurtigt, men 6-tallet minder dig om at vælge med omsorg for fremtidens dig. Ikke kun ud fra øjeblikkets følelse. Dit konkrete råd er at gøre én ting i den her uge, som beviser over for dig selv, at din energi er værdifuld. Det kan være at sætte en grænse, hæve standarden, eller sige ja til noget, der nærer dig, i stedet for at dræne dig. Samlet set er uge
23 for jer, kære vandtegn, en uge, hvor følelserne ikke skal pakkes væk. De skal oversættes til valg. Krebsen får en stærkere stemme. Skorpionen får klare blik for tillid og retning. Og fisken får mulighed for at genopdage glæde, selvværd og kreativ kraft. Og for jer alle gælder det, at 5-tallet åbner døren for forandring til forandring, mens 6-tallet minder jer om at vælge det, der også føles kærligt, ansvarligt og holdbart. Hvis du vil høre, hvordan ugens energier påvirker de andre tegn, så ligger deres horoskoper også på min profil. Det kan især være spændende at lytte til dit månetegn eller ascendant, hvis du kender dem, for de kan give et ekstra lag til det, du mærker i ugen. Skriv gerne i kommentarfeltet, om du er krebs, skorpion eller fisk, og hvad du helst vil have klarhed omkring i den her uge, i uge 23. Er det kærlighed, arbejde, penge eller din egen indre retning? Og så husk, at jeg i aften går live kl. 20, og du får mulighed for at stille et spørgsmål til kortene for den kommende uge. Og hvis du ser det her efter, så vil der være et replay af det på min kanal, også på et senere tidspunkt. Den er du også meget velkommen til at se. Jeg skal dog sige, at lige den her form for tarot, den kan være mere personligt rettet mod dem, der kigger med, er med live. Men det betyder ikke, at der ikke også kan være beskeder til andre. Det er bare vigtigt, at man mærker ekstra godt efter. Fordi det er lidt mere målrettet, når det er direkte spørgsmål. Men du er velkommen til at se det uanset. Og så er der ikke andet tilbage end at sige tusind tak, fordi du kiggede og lyttede med. Ha' en hjerteklar uge og rigtig god healingsrejse. Hej.